Øhm, vi har en stor problemstilling i øjeblikket i Danmark ved, at pigerne reser det ud af, og vi taber drengene. Og det gælder også i gymnasiesektoren. Jeg har lige fået øh, Anne Kvartrup, øh, øh, der forsker for Syddansk Universitet, jeg har lige hørt et oplevelse med hende om det, hvor, hvor hun også siger, at nu begynder det også på universiteterne. Også inden for de drengefag, vi klassisk kalder dem, eller mandefag på universiteterne, overhaler pigerne også karaktermæssigt. Så vi har, jeg ved godt, det er en helt anden problematik omkring køn, men, men, men der kan man også sige, at hvis man bliver for slackeragtig, og det kan godt være, at man er meget tilfreds med sin tilværelse, de bliver ikke så stressede som pigerne, de har det meget fint. Men, men hvis det bliver for meget, skal du så overhovedet gå på gymnasiet? Altså, du er nødt til at yde lidt for at gå her.